Godmorgen, må jeg hellere sige. Klokken er 5:30, og det er tirsdag. Jeg er tæt til skærn ud for at se, om jeg kan fange laks. Ja, min fangststatistik har ikke været så god på de sidste uger, men vi prøver herude også. Det er en jord, der ikke er lukket endnu, på grund af varme og vandtemperatur, men vi ser, hvad der sker. Jeg starter stykket ud her med orm, og se, om det giver noget. Så må vi se, om jeg skal over med spinder også. Men hæng på, så ser vi, hvad der sker. Så er vi fremme ved åen. Det ser egentlig fint ud. Så starter vi her. Og så fisker vi nedad. Så man siger, bilen holder derop. Ned mod hjørnet dernede. Og så ser vi, der er en laks her. Så vil tage en orm. Muligheden er der. Ellers så går vi over stykket igen med en spinder. Men det ser vi lige lidt. Vi starter med en orm. Nå. Så har vi orm på. Og cirka 20 gram bly. Så prøver vi at se her, om der skulle være en laks hjemme. Det var der ikke på det kast, der i hvert fald, for det var ved at gå over træet. Det er altid uheldigt at gøre det. Så vi prøver lige igen. Sådan der. Så må vi se, om der er en fisk hjemme. Vi kan se, at vi begynder til at sætte 30 gram på, for at vi ligesom kan komme i bunden. Så skifter vi lige til en 30 gram til derfor. Den var der slet ikke i nærheden af bunden. I det træk der. Den er helt over. Sådan der. Så er vi på bunden. Det er det første kast, vi skulle have fisk.
Her er der noget, der hugger igen. Inde i spidsen. Tror vi har en på den der. Ja, men jeg tror ikke, det er noget voldsomt. Ja. Den traditionelle store skalle, som man kan se. Ret store skaller faktisk. Nå, jeg slap den. Kan du så ligge der stille? Her er den genudsat. Nå ja, altså, så har det førhen været det næste hugget har været en laks. Lige præcis på det sted her. Har jeg prøvet før. Så det kan være, at det gentager sig. Men jeg ved aldrig. Insekter i øret, det er bare ubehageligt. Så er der en ny orm på. Nu vil vi se om. Og jo, det er lidt flummert det her en gang imellem. Se. Sådan er det med store fingre og små kroge. Nu må vi se om vi giver laks den her. Så har jeg kørt til et andet spot. Anden plads. Nu må vi se, om der er noget her. Det er lidt af en lidt længere god tur. Det er forsvars skydeterræn, der får det lidt vilde og voldsomme spor her. Men så er det. Vi ser, hvad der sker, der kommer herned. Nå. Skal vi have første kast? Så det her nye sted.
Ja, der er også skaller her. På det stykke her, kan man se. Faktisk en fin stor skalle også. Den kommer selvfølgelig ud igen her, hvis den vil. Nå, nu vil jeg lige prøve at gå lidt nedstrøms i forhold til, hvor vi startede før. På den anden side af broen. Ja. Og det stykke op til her skulle vist være lidt giftigt, siger, og nogen siger. Så det må vi se, om det er. Nu skal jeg lige huske at slå bøjlen over først, inden jeg kaster. Så det ser vi. Men der er godt nok også mange tisler og andet. Så det er fedt at gå i shorts. Men sådan det er jo. Det er tæt med varme der. Så har vi laks på. Det er sgu laks det der. Det tror jeg helt bestemt det er. Helt er det sat nemlig noget af den største skalle jeg har set. Oplevet. Det kan jo bare være en skalle. Hvad fanden er det? Det er laks. Ja, det er en bit laks. Den er faktisk... Den er faktisk egentlig... Det gik så lille den ene gang, at komme med hjem. Kom så.
Det blev ikke til mere. Nå, efter en god middagspause og en lille lur, så prøver vi lige stykket her igen. Se om der skulle være en laks, der vil lege den her gang. Første kast efter pausen, så at sige. Det kunne godt være, at det bare var en skalle, der lige tog en bid orm. Men nu ser jeg, om det sker med jer.